ơi à là đây là hồ mang hoa cổ mang hoa, còn đây là kênh câu lạc bài khúc là khúc nu skal vi lige have fundet, om vi får den rigtige slange. Vi skal have en, hvor hjertet virkelig banker, når man spiser det. For et minut siden, der kunne den have dræbt os. Jeg ved ikke, om det her, jeg tror, det er en af de her two-step snakes, som, okay, som gør, at man har kun to skridt tilbage, og så man falder, ned. Jeg tror jeg nu ikke, den er så farlig. Det er en kongekobra. Han har nok fået 10 minutter, tror du ikke? Men jo. But you. You have a bite. Mm-hmm. But you are alive. Mm-hmm. You're not dead. Why? Think of that. Jeg troede, at de havde en first aid kit. Ja. Vi har fundet ud af, at de har en rulle tape, ja. Og så var det bare at suge lort ud, og lidt sprit i, og så tape på bagefter, og så skulle det så være i orden. De er lidt rå hernede. Skil. Det bliver et sparsomt måltid. Der er ikke meget kød på sådan en satan der. Jeg håber, de har nogle grøntsager til. Ah, indvoldene, det er skønt. Ja. De bruger det hele her. Det er jo ligesom altså alt, der er brugt. Vi får skinnet, og vi får her nu indvoldene. De har hakket lavet med sesam. Hvad er det godt? Ja, det er godt. Mhm, det er rigtig godt. Veldig godt. Veldig godt. Bum, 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 bum. Okay. Det er dig. Sådan er tradition i hernede. Den ældste skal have hjertet. Fordi jeg har brug for styrken. Så skål på fremtiden på restauranten. Skål i svejen. Velkommen til det. Hop! Bum, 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 bum.